Hvem skal bestemme, hvornår dit liv slutter? Den pensionerede læge Svend Lings, der er dømt for at have hjulpet syge mennesker til at begå selvmord, fik i dag sin ankesag afgjort i Højesteret. Svend Lings har igennem flere år hjulpet mennesker, der har henvendt sig til ham, fordi de ville ende deres liv. Domstolen har afgjort, at det var ulovligt. Højesteret har talt, så er det sådan loven skal forstås, men det kan jeg ikke leve med. Nu genoptager jeg mit rådgivningsarbejde ulovligt eller ikke. I denne udsendelse tager vi til Holland, hvor aktiv dødshjælp har været lovligt siden 2002. Målet er at blive klogere på, om din død skal være dit valg. Jeg har haft et dejligt liv. Det har jeg selvfølgelig haft ups og downs, og det har alle mennesker jo. Jeg var ung, og jeg havde energien, og jeg har jo altid været en person, der har set lys på tingene. Og så jeg har egentlig følt, at jeg har haft det liv, jeg gerne vil have. Da 53-årige Per Ankjær tager til lægen i påsken 2019, finder lægerne en 7 cm lang knude i hans ene bryst. Er det virkelig? Passer det? Er det mit CPR-nummer, der står på den sæl der? Er det virkelig nu, at det skal ske inden så længe? Og det er det jo. Med mellem et halvt og et helt år tilbage at leve i, har Per Ankjær dedikeret sin sidste tid til at tale for sin støtte til aktiv dødshjælp. Det står mig sgu også lidt mig i det sinde lige nu, at nu skal vi altså have gang i det her. For ellers så bliver det ikke til noget. Jeg synes, vi har set det så mange gange snart, at så bliver der snakket om det i et halvt års tid, og så ryger det ned i skuffen igen. At man kunne ligge inde i sin seng og have alle sine kære omkring sig. Og så, stille og roligt sige, ved I hvad, kære venner, nu er det nu. Og så fik man en sprøjte, og så lukker man øjnene stille og roligt. Og så er det det. Det var det liv. Og det må kunne være. Det må kunne lade sig gøre. Det må det. Aktiv dødshjælp er ulovligt i Danmark, selvom undersøgelser år efter år viser, at befolkningen har en helt anden holdning. I 2017 svarede 72% af danskerne nej til spørgsmålet om, hvorvidt Danmark skulle fastholde sit forbud mod aktiv dødshjælp. I Holland er det helt anderledes. Her har aktiv dødshjælp været lovligt siden 2002 for patienter, der møder visse krav, og hvor både læge og en konsulterende læge bakker op om beslutningen. Some people are really sick and they're just done with living and they can't live any longer. I just think it's important for people to always be able to make their own decisions. I think it's your own life. And it's your own decision. I Holland blev der i 2002 rapporteret 1.882 sager, hvor enten aktiv dødshjælp eller assisteret selvmord var anvendt. Tallet stiger til 2.100 i 2007, til 4.188 i 2012 og til 6.126 i 2018. I 2016 bliver Anja Bronxmann en del af den hollandske statistik. We met each other on our work in 82. We fell in love. He was a great father, sometimes too lovable father. It was very difficult for him to give borders to our children. I had that role. And this is his PhD, psychotherapy in detention. And in this one stays his in memorials. Olaf told me, I don't want any treatment anymore, and I want nothing more. Because we have talked a lot about this kind of things and this subject, it was not a big surprise. We talked with both of us and with our children, and we all allowed him to go. It was a very special moment. It was in our own sleeping room. I lay beside him on our bed, the children behind the bed. It was a very intimate, sensitive moment. Not
dangerous, not scary, not. No, it was good. This is a way of leaving your circle as of humans in a sort of loving conversation with the people that you are leaving. Bert Kaiser er en hollandsk læge og filosof. Han er en af landets mest fremtrædende fortaler for aktiv dødshjælp, og han har selv stået for at give patienter en sprøjte med et dræbende indhold. I think it's a human right, you know, to terminate your life. It's also within our capacity to end our lives. I don't say it's very attractive because it's always dramatic, but it's something that is new. It's entirely new, and you must contrast it with this horrible sort of lonely suicide, which is always on the sly behind everybody's back. I think we should be proud of that we have developed this possibility. Hvis Per Andkjær havde boet i Holland, havde der været en vis sandsynlighed for, at han ville få bevilget aktiv dødshjælp, eller eutanasi. Her får en patient en dødbringende dosis, f.eks. af en læge, der ved præcis, hvor meget der skal til. Til sammenligning findes assisteret selvmord. Begrebet dækker over, at man bevidst hjælper en anden person til at begå selvmord, f.eks. ved at give dem de piller, der skal til, eller ved at guide personen. Det var det, den fynske læge Svend Lings blev dømt for. There should be an option for people to have more say in it, I think. Sometimes these people have dementia or those kind of diseases, and then obviously there are some troubles like, from what age are you able to do that? Selvom aktiv dødshjælp er lovligt i Holland, er der også kritiske røster. En af dem er Theo Boer. Fra 2005 til 2014 var han en del af et panel, der vurderede brugen af aktiv dødshjælp efter behandlingen havde fundet sted. I saw that euthanasia from becoming an exception. It became, for many people, it became a default option. It became a patient's right. I find that an ununderstandable development. Euthanasia was much more necessary in the 1980s than it is now. But it is much more frequent now than it was then. Siden 2016 har aktiv dødshjælp været årsag til hvert 25. dødsfald i Holland. Theo Boer ønsker i stedet fokus på palliativ behandling, der går ud på at smertelindre en døende patients sidste tid. I'm very much in favor of a natural life end, which means that you do not only not kill the patient, but that you also do not treat him extensively. If you want to die a natural death, you have to undress somebody and lay them in the woods and retire and remove every bit of culture from them so that nature can take its course. That's a natural death, which is a ridiculous concept. Natural and unnatural are banana skins. They're stupid words, always used to somehow delineate something that you don't like, and then you say, because I think it's unnatural. Tilbage i Danmark møder vi Lise Hovi. Hendes mor er en af dem, der tog kontakt til den pensionerede læge Svend Lings og endte sit liv med hans hjælp. Det er jo ikke nogen overraskelse, at hun til sidst endte med at gøre alvor af det. Og jeg vidste også, at hun begyndte at undersøge på nettet og finde den her selvmordsvejledning. Jeg vidste godt, hun havde kontakt med Svend Lings. Hun var enormt glad den dag, hun havde fået kontakt med ham, og han svarede hende, fordi hun sagde, nu er der endelig et menneske, der kan hjælpe mig i den her proces. Fordi aktiv dødshjælp er ulovligt i Danmark, var Lise Hovi og hendes mor enige om, at moren selv skulle tage det sidste skridt. Jeg var med hende rigtig langt. Vi talte rigtig meget om det. Og ja, talte om alt det, man nu skal tale om, før en forlader livet. Men jeg var enormt ked af, at jeg ikke kunne være med det sidste stykke vej. Det er min mor og mig, der sidder oppe ved deres sommerhus. For en 10-12 år siden, tror jeg det. Hvis var det hårdt, selvfølgelig var det det. Det er det altid at skulle miste nogen, man holder af. Jeg ved ikke, om det blev hårdere, fordi hun tog beslutningen selv. Det tror jeg egentlig ikke. Måske næsten tværtimod. I am not the one to advise any country about legalizing or not, but what I think is that you should be aware about the facts. And one of the facts is that once you have a euthanasia law, it will create more and more demand. You can opt for a profession and say, I don't really like it, and do something else. But in humanity, when somebody else opted for you to become a human, you can't always say thank you very much. In some situations it's awful. And in some situations so unbearably and irrecoverably awful that people want to die. Nå, så
Så er det ved at være slut. Ja. De skal ud og stå på vinterhi. Ja. Resten af blomsterne. Så ja. Det er jo ikke noget med tvang, og noget af det der, det er jo ens egen frie vilje. Og det er dit liv. Det er mit liv. Så det må vi da kunne få lov at bestemme over selv. Selv til sidste åndedræt. Det kan ikke være rigtig andet.